Hvis man skal kigge på det, ja, min personlige interesse i den kamp, så bor jeg selvfølgelig sammen med, en af KFM-spillerne. Og ved selvfølgelig også, hvad, det betyder for dem. At få lov til at, få lov til at duellere med storebror, tror jeg bliver, også sjovt for dem. Jeg tror også, de glæder sig helt sindssygt. Mange udefra, måske sikkert også KFM, vil sikkert gerne give os den her favoritrolle. Jeg synes ikke, man skal være bleg for at tage den. Det synes jeg også, vi skal med den hvad skal man sige, historik, og at vi bare har ligget flere år i divisions i divisionerne. Og der er mange gamle, hvad skal man sige, altså mange gamle Roskilde-drenge, har spillet sammen med en del af dem, og kender dem nogle stykker ud i klubben, som sikkert gerne vil, vise noget. Vise, at det sikkert var en fejl, måske de ikke fik lov til at blive. Så jeg tror, der er sindssygt mange, der glæder sig, og det er jeg sikker på. Man kan allerede, huske, da, programmet kom ud, så havde folk sat kryds i kalenderen til den her kamp. Ikke bare hvad hedder det, spillere, men også selvfølgelig folk udefra, sponsorer, som har en, har en forventning om, at vi selvfølgelig vinder den kamp her, fordi vi bare er, selvfølgelig er det større med den historik, vi har, og, er nedrykker for første division og sådan noget. Så, så jeg ved, der er mange udefra, der forventer, at at vi vinder den kamp, og det håber jeg selvfølgelig også, at, at vi gør, eller det er jeg sikker på, at vi også gør, ikke? Så, og så synes jeg selvfølgelig, det er ærgerligt, at, at folk ikke får lov til at komme ind og se den kamp, for jeg er sikker på, at det havde været stadionrekord, fordi der simpelthen bare er så meget interesse, og at folk vil rigtig gerne se det her. Det er, jeg tror også, det er den første kamp i historien, vi spiller mod hinanden, ikke? I seniorverden. Så jeg tror, at hele byen glæder sig til den her kamp, og det er selvfølgelig ærgerligt, at folk ikke får lov til at se den. Så jeg tror, men altså under omstændighederne kan man sige, at, at det måske bliver en mere lige kamp, end hvis vi har spillet for 2-3 år siden i pokalkamp. Fordi vi bare ligger, ja, vi ligger og roder samme sted, og har måske ikke været, vi har måske ikke spillet så prængende, men jeg synes, de har gjort det, pænt. Så jeg tror, det bliver en lige kamp med, de små marginaler, der afgør det. Og jeg er ikke sikker, jeg er ikke i tvivl om, at vi vinder. Men jeg tror, det bliver, lige. Så ja, jeg glæder mig. Det er nu, vi skal stå sammen her i Roskilde, vise, hvad vi er lavet af. Det er nu, vi skal, vise, at, det ikke, vi hører sgu ikke til noget den bund. Vi skal til at, komme op af. Min far har altid sagt noget, som jeg har taget til mig. At det er sgu altid nemt at cykle, i medvind. Det er modvind, man viser, hvem man er.